Hej så, velkommen til en kanal. I dag vil jeg godt lave sådan en Ask Me video. Jeg har nogle spørgsmål her inden for Facebook. Jeg ved nu, ja, som I kan se, jeg har make-up på. Det har jeg så ikke haft hele dagen. Jeg lagde det på sådan for ikke så lang tid siden. Så ja, jeg vil bare begynde på min Ask Me video. Her er den første. Hvor gammel er du? Jeg er 13 år. Og den anden, jeg er også 13, okay, sport. Så er der den tredje. Hvilken skole går du på? Det vil jeg så helst ikke sige. Hov, der er en, der ringer. Hej. Hej. Jeg er i gang med at lave YouTube-video. Ej, gør du? Ja. Så jeg er med. Ja. Yay. Jeg er i gang med at lave sådan... Hvad? Hvad skal vi lave? Ask Me video. Jeg er allerede begyndt på den. Er det din første Ask-video? Ja. Så skal din video hedde Ask Leje. Ja. Og så skal du hashtag 1. Ja. Det ved jeg godt. Og det er nu 4 spørgsmål, jeg er i gang med, eller hvad lige? 1, 2, 3... Jeg kan ikke huske det, jeg tager bare nogen. Det jeg lige har haft, hvilken skole... Nej, jeg tager det lige for ny. Vi starter med... Hvor mange år har du haft YouTube? Det kan jeg ikke lige huske. Det har jeg haft i et halvt år. Okay. Hvor gammel er du? Jeg er 13, og så kommer der også... Jeg er også 13. Okay, sport. Ja. Hvilke skole går du på? Det vil jeg helst ikke sige, for jeg gider ikke at have, at alle skal vide det sådan. Der er mange måske fra min klasse, der ser min YouTube-video. Ja, jeg er en af dem i hvert fald. Ja. Og jeg har fake nail på. Den her, den er lidt kort. Se. Ja. Og hvad er din livret? Det er sådan noget grønlandsk mad. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Du er jo sådan set fra Grønland. Ja, jeg er halv grønlænder. Ja. Okay, hvad er min livret? Der er sådan en suppe, der hedder swasat fra Grønland. Lækkert. Og det smager skide godt. Og så er der sådan et spørgsmål, jeg har haft. Hvor mange år er du? Jeg er 13. Hvem har skrevet det? Det er en, der hedder Amalie. Jeg kender faktisk billedet af Amalie. Ja, det gør jeg også. Jeg kender mange. Og dum. Hvad var det? Fordi hun er irriterende. Hun driller hele tiden. Det var der plastik. Det kan jeg ikke bruge til noget. Og så er der også en besked, hvor der står... Hvad hedder du? Ja, det står nok på min YouTube-profil. Hvor mange ørkenrotter har du? Jeg har 3. Jeg har ikke lavet sådan en ørkenrotte-video endnu. Jo, men den... Jo, du har. Jo, jeg har lavet den, men den er bare ikke... Det gider bare ikke at komme frem. Mine små pigeørkenrotter. Det var før jeg fik hatten. Bare så de ved det. Og det andet... Eller vent lidt. Det der med ørkenrotterne, det kan jeg lave måske om 4 dage eller noget. Eller i morgen eller sådan noget. Maja, Ja. hvornår lægger du videoen ud? Please i dag. Ja. Jeg er meget forkølet. Det har været lang tid nu. Jeg hoster mega meget søde. Dum med gum på.
Og Jeg har fra til 4, tror jeg. 5. Der er ikke engang kommet 5'er. natten på museet. Ja, Jeg tror, det er 3'eren. Der er en eller anden, der ringede. hvad? Der var en eller anden, der ringede på FaceTime. Det var mig, undskyld. Jeg kom lige til at skrive på, eller jeg kom lige til at trykke på FaceTime. Ja. Men så den anden besked, jeg har fået, det er... Hvad står der? Er det mega småt, eller hvad? Ja. Står der... Hvilken butik handler du meget i? Det er nok min mor, du skal sende den her til. Det er nok... Altså, du mener nok hvad nu, sådan tøj og sådan ting butikker. Så er det nok Normal og H&M og en butik, der hedder Trend. Dem handler jeg Men meget i. også på Big I Love Us. Det handler jeg også meget i. Og Det er jeg i hvert fald. Og hvad? Det står også, hvornår laver du en make-up video? Det, Ej, det skal du lave, nej. ja, det ved jeg ikke helt endnu. Du laver make-up. Du sender mig bare en mulig mega flot ind på Snapchat. Ja, Det er så flot. ja. Skal jeg også have make-up på i skolen? Ej, der er prøv at lave en video ind på skolen. Ej, det vil være totalt luksus. Ja. Ej, min storebror gjorde det engang. Mm. Han er totalt dum. Hvorfor? Du skal sådan en dårlig kommentar om dig. Du er kedelig. Tak. Det sagde jeg sådan set ikke rigtig vel. Jeg ligger bare på. Ej, lad mig. Det bestemmer du selv. Og hvad den anden video... Nej, den anden besked, det er... Hvad står der? Det står sgu da også med småt. Jeg gør det. Ja. Hvad hedder din ørkenrotter? Peppers og Carmella. Sorte. Ja, og Carmella, det er sådan karamelfarvet. Og min han hedder Tarzan. Han er sådan nuttet. Han er grå. Og mega nuttet. Ja, Og han er lang. Totalt flot. ja, han er grå. Og sådan Men det var alt for min Ask min video. Ask Me video. Hej hej. Jeg